Hej og velkommen til vores video, som vil vise dig, hvordan du afviser en BS-betaling samt sletter en BS-aftale i netbanken. Du finder din BS-aftaler i netbanken under betalingsservice og BS-aftaler. Hvis du ønsker at slette en BS-aftale helt eller afvise en betaling, klikker du Vis ret ud for den pågældende aftale, hvorefter dette billede kommer frem. Mellem den 1. og 7. i måneden vil du i dette billede også kunne klikke Afvis BS-betalingen, hvis du ønsker, at pengene ikke bliver trukket denne måned, men at BS-aftalen stadig skal fortsætte. For at slette, klikker du Slet BS-aftalen fra din konto. Når du har klikket, skal du godkende med NemID, hvilket du også skal gøre, hvis du vil afvise en betaling. Når du har indtastet dine oplysninger, kommer du tilbage til din BS-oversigt, hvor du kan se, at der står Slet bestemt. Det tager typisk 2-3 bankdage, før ændringen er registreret. Sletter du derfor aftalen inden 3 bankdage, før den er sat til betaling, vil der ikke blive trukket penge på aftalen. Opdager du derimod, at BS-aftalen skal slettes med under 3 bankdage igen, før pengene er sat til betaling, vil pengene nå at blive trukket, selvom du klikker Slet BS-aftalen. Hvis du ikke ønsker, at pengene bliver trukket, er det derfor vigtigt, at du afviser betalingen først og derefter sletter aftalen. Du kan afvise betalingen mellem den 1. og 7. i måneden. På denne måde vil pengene komme retur på din konto, samtidig med at BS-aftalen vil blive slettet.